Hej og velkommen til endnu en video på Ossie og Valles kanal. Så i dag skal vi spille et spil. Desværre er det en player, så I kan ikke se Valle. Men så det her spil er sådan en Airport Tycoon. Jeg er lige desværre lidt gået hurtigt i gang. Jeg har købt ham her, der skal tage folk fra gate, eller sådan scanne dem security. Og ham her, han er gate-arbejderen. Han tjekker deres ting, og så skal det ind i flyet, og så tjener jeg penge på det. Så kan man bygge videre. Hvad er du i gang med, Valle? Jeg er i gang med at tjekke folk ind. Yes, det er ham, der arbejder der. Køber lige der gate sign, så vi kan se. Eller, jeg ved ikke, hvad det her egentlig er. Lad os lige købe en væg. Det er godt. Ja, det. Hold da op. Ja, så bliver der i hvert fald købt. Så er der en vending machine. Ja, prøv at se, hvad det er herovre. Det er gate A1 herovre. Og vi er på en øde ø i hver, så ja. Sådan det. Vi har lavet video for noget tid siden. Det er ikke mega lang tid siden, men det er lige lidt tid siden. Og så har vi jo også... så er der jo også været VM og det hele. Spanien vandt jo det hele, og ja. Men så der har også været nogle VM shorts i stedet for videoer der. Men ja, nok om det. Så... og her er de her coinsted, hvor man kan tage sine coins. Man får dem ikke automatisk, tror jeg. Jeg kan lige vise jer, hvordan det her det virker, tror jeg. Hvis folk de gider at komme. Ja, kom lige. Det kan jeg lige vise, når folk de er færdige. Bygger noget carpet, noget seating, så kan folk lige sidde, hvis de har lyst. Så tjener vi bare skites her. Den var skøjt, du ved. Det her det er sådan noget Expand Your Airport. Nå, så skal man bare blive ved med at købe ting. Oh my god. Kan folk ikke lade være med at svine det her til? Og det er bare bananer det hele. Men ja, nu er vi tilbage efter sommerferien. Hvordan har I det? Har I det godt i skolen, eller hvad? Eller hvad? Nå, skal vi have nogle sæder her. Ding, ding, ding. Ding. Det er lidt irriterende lyd, den der ding, ding. Ja, og nu kan I for eksempel høre på min skærm, at I kan høre lyd på hans skærm. Og ja, det håber jeg ikke irriterer jer. Jeg tænker jeg ikke, det gør. Nå. Okay, vi sidder lige her. Eller hvis på hans skærm. Så kan I også høre mit. Ja, I hører jo også snak. Okay, vi er upgraded. Og I må tage den federe nu, mand. Security lane. Okay. Ja, kan man det ikke var få også sådan godt. et menneske, der kan stå og tjekke folk ind og sådan noget? Det er der også. Er der? Der. Når bagage det med lidt meget det der. Det der check-in, og måske kommer det på et tidspunkt. Det her, det er sådan noget, hvad er det her? Upgrade. Nej, jeg skal penge. Så skal vi lige overkøbe penge dem lidt. Hvad er der herude? Ja, det her, det skal da have det. Det er helt lort udenfor. Ja, fuck, man. Nå, nu kan jeg vise, hvordan det er. Så kører de ud af bilerne, så bliver det en Yes, jeg har fået en. Fuck, man. Ja, og så skal de lige igennem de her security dimmelimmer. Ja, I må lige vente. Yeah. Så bliver de tjekket her, som man kan se. Det er tjekket ind. Jeg følger lige en af dem her. Yes. Så går de over, hvis de vil have snacks. Det kan de også få. Nå, jeg følger bare med hende her. Nej, skal du have flere snacks? Bare flere snacks. Nå, så følger vi for eksempel med hende her, der har lige været over for snacks. Så, nej, du skal bare have flere snacks. Okay. Jeg venter lige til, der kommer en her. Ja. Imens så cleaner jeg lige lidt. Nu lå to samme sted. Der er kun en, der er brugt. Ja, så hende der, så går hun hen. Så tjekker hun med billetten. Ja, approved. Og så går hun i flyet, og så letter den noget der. Og så tjener jeg penge. Så spiller jeg ud på at lave en rigtig god airport. Og så til penge. Ja, mig og Ossie, vi tror bare hele tiden, vi glæder sig til, at der kommer en video. Det tror vi altid, ikke Ossie? Det kan da også være rigtigt. Det er det.
Godt, guys. Det var lige noget godt. Håber vi. Husk lige at like og subscribe. Ja, og skriv lige noget i kommentaren, og husk lige at like og subscribe. Men hvis I har lyst, vi prøver ikke at komme nu bare, please like og subscribe. Men I ved måske ikke, hvem vi er, men det er jo også lige meget. Men hvis I synes, vores video er god, så tjek alle vores andre videoer. Vi har både Obbies, Scary Team, Create a Card Ride, hvor vi kører rundt lidt forskellige. Vi har også været et forlystelsespark. Vi har arbejdet som cabin crew, altså sådan, hvor vi har været fly, altså der dem, der giver mad derud med et fly. Så det kunne også være noget sjovt. Så er der også lidt Minecraft, noget byggekonkurrence, I også lige kan tjekke ud, hvis I har lyst. Og så er der noget Piggy. 2 parts Piggy. En halv time, tror jeg. En anden er en hel time, hvis I elsker Piggy, og godt kan se det. Så er der faktisk en hel times video med det. Så det er jo lidt til dem, og ellers så kan I tage det andet. Der er ikke noget ved, okay, jeg missede det der part, så nej. Det er jo ikke noget ved det. Piggy, der er jo ikke sin parks. Så er der også kommet noget, der hedder Intercity-agtigt. Ja, jeg vil gerne lige have alle pengene. Tak. Nej, jeg gider ikke join det der event. Og ja, nu ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi har tycoons. Er det ikke vores bedste tycoon i det her? Det tror jeg, det er. Jamen, så er der også lidt lufthavn tycoon her, som I kan se. Så nu må I gerne like og subscribe. Selvom I godt kan lide vores video af det, så behøver jeg ikke at like eller subscribe. Eller begge, det bestemmer I selv. Vi siger bare, at det vil gøre os glade. Og der kommer en 100 sub special, når det er. Det bliver mega fedt, ikke op, alle? Ja. Yes. Vi har ikke helt planlagt den endnu, men vi ved nok, hvad vi finder på et tidspunkt. Jeg ved ikke hvorfor. Der står en skraldespand, og folk de smider skrald på jorden. Jamen, det gør de fleste nok bare. Prøv at se. Ja. Og der er en skraldespand derovre. Okay. Og nogen, prøv at se Valle herovre. Valle, der ligger lige der. Er det her, hvor man bygger banen? Ja, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald, at der kommer mere. Men så skal 100%. Ja da, jeg kan ikke spænde. Valle. Valle. Right. Nej. Upgrades. Man kan upgrade. Valle. Herinde, prøv at se. Inde på Rebirth. Upgrades. Så kan du upgrade de forskellige ting. Fedt. 5% mere. Ja! Nå, Hvad er der? jeg troede lige. Ja. Vi tager lige lidt af det her. Ding. Ej shit, man går hurtigere. Hov. Banner ikke. Jeg siger ikke shit. Nå. Fuck, man. Nej. Og ja, der bandede jeg også lige med vilje, fordi hvorfor ikke? Nå. Okay. Hvad? Hello. Nå. Oh my god, jeg tjener jo ingen penge. Det er endnu en valg, der kan komme mere her. Prøv at se valg. Du kan jo se lige inden. 160, det er ikke råd til nu. Jeg går til noget. Ej, det tager for lang tid det her jo. En bar. Nej, det er sådan... Nå, Valle, prøv at se. Det er en information disk. Ved du, hvad det er? Nej. Nå, det er sådan, hvor for eksempel turister eller bare normalt folk, så kan de komme og spørge om forskellige ting. Altså sådan, har de noget spørgsmål, eller hvornår kommer min gate, eller noget. Sådan en gate-info. Ja, kom nu. Oh my god. Du skal da ikke bare sidde og smide skrald. Sidder I bare alle sammen og smider skrald, når jeg scanner jer? Hvad tavle lige foran mig? Fuck, man. Kan man ikke upgrade det her? Vi er nødt til at upgrade nogle security lanes. Altså, man tjener jo ingen dyt af penge her. Gate wall. Hej, velkommen ind. Jeg vil gerne købe den der 700 kroners ting. Jeg ved ikke hvorfor den er så... Jeg har ikke engang råd til den. Flot. Kan jeg upgrade den her? Hvor gør jeg det? Kom nu ind med jer. 19 kan være den her. Ja, I kommer lige ind, ikke også? Ej, han er lille. Han er sådan en Brasil-trøje her. Men Neymar om bagpå. Ja, gaten er lige lukket, indtil vi lige er klar her. Bro skal flyve selv. Ding. Yes, hvad er det for at se?
Jeg har fået en ny en lige ved siden af. Nej. Prøv at se, hvad det vil luksus det her. Wow. Nice. Så endelig behøver jeg ikke at skulle løbe hele vejen tilbage. Ja, gaten er lige lukket, indtil jeg kommer tilbage, okay? Nu må vente. Og hvad laver du her? Jeg kan... Shy guy. Jeg kan snakke med ham. Vent, jeg fik sgu 1000 at snakke med ham. Hvorhen? Fuck, man. Han ved det nye område. Nej, du har ikke lige fået ham endnu. Jeg tror, du skal købe bacon. Hvad er det helt derovre? Nej. Hvad er det derovre? Det ved jeg ikke. Prøv at tjekke det ud. Informationsdisk. 780 kroner. Hvor ser den fed. Hvad er det? Og det er en lettingsbane. Ja, du kan også gøre det her, Valle. Nå, prøv at se, Valle. Jeg kan snakke. Welcome to the airport. Jeg vil bare gerne have det. Hvornår er den næste update? Ej, hvor sjovt, de har lavet det her. Hvad er det lavet? De har lavet, så man kan spørge om forskellige ting med spillet også. I stedet for. Det var sjovt. Hej, velkommen tilbage til landet, eller hvor end vi nu er. Hvad siger vi i Danmark? Velkommen til København Lufthavn. Velkommen til Danmark. Lufthavn Danmark. Vi kalder den Lufthavn også i Valle i Danmark. Ja. Hvad er destinations? What is... Ja. Ja. Han står der. Sgu igen. Kan jeg blive ved med at tjene penge for ham? Nej. Jeg tror, jeg fik 1000. Nedenunder kan man se, hvor mange penge man kan kollekte. Hvor sidder ham her en donor så? Ved jeg ikke. Han sidder bare... Hvad ved du? Ej, man kan ikke engang spørge om noget. Det kan man heller ikke. Nå. Velkommen. Velkommen på flyet. Yes! Jeg fik en væg. Okay, selvfølgelig kom det. Selvfølgelig kom det også. Ja, I må lige vente, ikke også? Jeg har måske lige lidt mere at lave. Hvorfor var jeg så glad, bare fordi jeg fik en væg? Vel, prøv at se. Hvad sker der? Higher locks gives you more rare passion. Mere lock giver rigere folk, som kan give os flere penge. Vel, prøv at se det her sted. En væg. Vel, prøv at se det her sted. Ser det ikke fedt ud? Jo. Ding, ding, ding. Vel, man kan se flyene. Ja. Man kan få en par 2. En par 2. Man kan få mere, ja. Ja, man kan få mere. Men det tror jeg, hvis jeg har sagt. En par 2. Ja, måske. Det kunne faktisk være fedt. Eller, ja. Måske ikke lige for jer. Men, ja. Det kommer lige an på, hvor lang tid den video tager. Så det er jo fedt. Uncommon, hvor kedeligt. Lad os lige se, hvor mange du giver. 80 hele bunden. Ja, kom ind med jer nu. I kommer vejen. Yes, det siger jeg også. Yes. Og det er mig også med United-trøjen her. Og så er den anden Valle med AGF. DV. Så er vi lige tilbage. Interior lamps. Der kommer en lampe. Ja, jeg fik lampe. Ja, og nu fik jeg endelig nogle flere skraldespande. Jeg ved ikke, om de hjælper. Og nu måtte jeg få mit sidste sæde. Tak. Tænk, at man ikke lige kan se, når det letter. Der letter en. Jo, man kan se, når det lander. Hvor fedt. Men skal vi snakke om din landing i et andet spil, vi lige spillede næsten. Det var del med god. Den var fin nok. Og hvad min? Det spillet hedder Project Flight. Men i Roblox, det koster 50 Robux. Det koster Robux. Jeg tror, det er 50 Robux. Det har vi begge. Hvorfor kommer der 5 millioner? Valle, prøv at se. Jeg kan få en café og alt muligt. Og prøv at se, alle mulige butikker. Det giver jo også mening. Hvorfor skulle man ikke have butikker? Men hvorfor står der så nogle gange nogle penge her? Yes, der kommer... Hvorfor står der nogle gange nogle penge lige her? Det er ikke helt... Der kommer... jeg skulle lige sige børste. Der kommer toiletter nu og sådan en cleaningssted. Yes, Valle. Det er det her cleaningssted. Ham der manden går rundt og gør rent. What? Prøv at se.
Han giver 330. Fedt. Han er stærk. Ligesom mig. Are you sure? Ja. Get out. Hold ikke efter. Der er mange, der skal flyde. Ja. Kom bare helt lortet ind. Ja. Hvor ham der er cleaning spot henne? Der kommer endnu en kæmpe mand. Hvor købte du ham der cleaning? Fuck, man. Det er over i et side. Det er nemt. Hvor? Kommer ind. Jeg kan lige vise det, når jeg lige har fået alle de her på. Kan man se dem lidt egentlig? Ja, kom nu bare ind. Ja, det der. Så skal du bare købe videre. Okay. Du har købt ham. Ja. Ja. Lige der til det grønne der. Ja, lige der. Nu har du købt ham. Til mig. Nå, nu har vi fået alle ind. Nå, nu ved jeg, hvad det der tror jeg gør. Der hvor de der penge, jeg tror bare, du skal gå ind i dem, og så får du dem. Fedt. Pengene. Så kan folk ikke lige lære at samle lidt skrald op nu, men det gør ham der jo. Man tjener gode penge. Ding, ja. Skal jeg hjælpe ham? Nej. Ja, nej, jeg tror, du får 43 penge for at... 43 kroner. Ja, se hvad penge kroner er. For at... så til man... for at... for upgrade. Så kom det endelig. Hvad Det er bare... Hvorfor kan jeg ikke lige... Det var ikke flere, der skal med G i dag 2. Nå, nu er der ikke nogen fly. Det med mig. Ja, okay. Hej. Ja, så må du gerne komme op på skærmen. Det gør du også. Nej, arriving. Det er computer 7. Jeg forstår ikke, hvilken gate det er. Hvad er det? Ja, det er boarding nu. Ja, værsgo. Ja, kom bare ind. Værsgo. Og nu skal du lukke dine folk ind. Ja, det gør du også lidt. Det er da irriterende, man ikke kan få en, der bare lige arbejder her. Det kan man også. Upgrade. Hvor upgrader man henne? Det har vist der mange gange. Det er der. Tror jeg i hvert fald. Du kan bare gå ind her, vel? Der er en lige ved siden af hver. Ja, men Ja, der kom en. Let's go. Tak for det. Er det cleaning-manden? Skal vi lige se, om gør det job? Nej, han går bare hen til sit sted. Det gør det bare. Du har nok taget det hele. Det var godt. Det var godt. Så fik vi i hvert fald... Hvad er det på at sige? Fik lys og tag. Ja. Jeg er på 98. Ikke helt 99, men 98. 100. Yes. Og jeg har 500. Let's go. Valle. Ja. Se det her. Wow. Nyt sted. Hvorfor gider den aldrig vise den her? Ja, vi skal lige tjekke for nogle money. Nogle penge. Og når det lyser grønt, så nok på grund, der ikke er nogen, der tror dem. Altså, hvordan sidder du bare der og dogner dig, eller hvad? Sidder du bare og dogner dig her? Ja, der var nogen derude på toiletterne. Ja, i hvert fald ikke nu. Perfekt, jeg fik en ting. Tak for det. Du beskud genug. Du beskud genug. Nå. Skal videre her. Ja. Mere sidested. Ding. Endnu mere status. Ding, ding, ding. Det er svært. Øj, den viste, det gjorde det da. Ja, så tjener man lige nogle money til dig, du. DSB. Tid trafik. Født teksten. Det tror jeg. Jeg ser bare lige noget random der. Er der en, der er skelet? Jo, man kan. Nej, den lander. Jeg ved ikke, om det er skelet. Ja, man kan se det. 3, 4, 5. Hvad er det her? Det er luggage story. Her kan vi få vores ting ind, eller sådan nogle kufferter nu. Ja.
1, 2, 3, 4, Hvorfor har den ikke... Den har ikke givet mig det der... Jo, hvad se? Se, nyt emblem. Ja. Jeg tror, jeg er lidt længere end dig i spillet. Altså i forhold til Tycoon. Ej, det er sgu Bloxburg. Er det ikke rigtigt? Jo. Det ligner lidt. 2000. Yes, hvad her er de der? 2720. Valle, du ved godt, hvad det her er, ikke? Det er der, hvor man henter sin Ja, det ved jeg far godt. efter. Ja. Den kører udenfor endda. Og så ind igen. Hvad er det her? Ja, returning luggage. Yes! Så fik vi lige den her. Yes, jeg fik den rigtig. Jeg får nogle skies her jo. Oh my god, kom nogle penge. Kom nogle penge. Jamen, hvis ham der manden sidder og dommer sig derinde, der er legit skrald. Nu skal vi lige tjekke op på ham. Det handler også om at bygge. Det handler ikke om, at hvem der er først af os to. Men vi kan også gøre det for videoen og kigge lidt rundt. Der er han. Hvad fint laver du? Du skal ikke der. Okay, der er godt nok skrald over det hele, mand. Du skal bare i gang. Fuck, man. Ja, vi upgrader lige. Yes, så kom der ind. Hanging lights. Space detailing, finder det? Okay, vi er lige tilbage. Nu skulle jeg tisse. Nå. Vi er ved at nå til dagens ende lidt. Prøv at se det her. Wow. Den kører sådan igennem. Vi er klar til at lukke af lige om lidt. Skal vi bare se det nu? Ja, lige om lidt. Yes, det kan vi godt. Skal vi lige gennemgå lidt, hvad vi har fået her? Nej. Vi har en gate B1 her med nogle ting. En gate A2 og en A1. Så har vi fået lidt her og lidt her. Og det vi skal have næste gang, det er noget lampe, planter. Og der kommer også en restaurant, kan vi se. Så det må I glæde jer til. Restaurantvæg og noget mere vægteblem. Tak fordi I så med på den her video på Ossie og Valles kanal. Hej hej. Nå,